Hej, jeg hedder Frederikke. Jeg er 16 år, og jeg har gået til karate i 10 år. For et år siden kom jeg på det danske landshold. Yes. Prøv at se. Når du står her, stadig her, du skal prøve at presse hele hoften frem, og så være kroppen ret. Til at starte med var det bare sådan, at jeg skulle have en fritidsinteresse. Men så var der sådan en stævne her i klubben, og så tænker jeg, det kunne jeg godt tænke mig at være med til. Jeg er sådan rimelig meget konkurrencemenneske, så jeg tænkte, det skulle jeg prøve. Og så blev jeg simpelthen bare bit af det. Det dag, når man kommer ind på arealet, at det bare giver sådan et sug i maven, og når det så er, du færdig, så håber man jo selvfølgelig på det bedste, og så når de flag går op, hvis du så har vundet, så er det bare en mega fed fornemmelse at have i maven. Det er den der pause her, den gør bare. De første mange år faktisk, der blev jeg kun nummer 2. Jeg tabte hele tiden til en over for Saxkøbing. Men jeg ville vinde, så jeg fortsat bare. Og spin. Og husk din fod stadig for igen. Det er suset i maven. Helt klart, når det er konkurrencemindet, så er det helt klart suset i maven, når det er, du går ind på det areal. Og jeg blev sortbælte, faktisk som den yngste her i klubben, allerede som 11-årig. Og så jeg fik ikke første dan, som man rigtig kalder sortbælte. Jeg fik sådan en børnesortbælte. Og lige nu der har jeg faktisk et fra 16 til 17-årig. Og så først, når jeg bliver 18, kan jeg få det rigtige sortbælte. Yes, ryggen. Og så helt sin ret. Helt sin ret. Og skulderbanen. Flot. Hvor meget tid bruger du på det her? Jeg bruger rigtig meget tid på det. Altså, landsholdet har jo været sådan min drøm helt fra startet med det elite karate. Yes. Og så husk, den der skal være med den der. Og det har jo altid været drømmen at komme til et VM eller et EM eller et NM. Og jeg var til NM her i foråret og fik en bronze. Så det var fint af, at det var mit første stævne. Man skal lige mærke den der stemning, der er. Men jeg går helt sikkert efter guldet her, efter hvis jeg bliver udtaget til NM her til foråret igen. Hvad er det, der gør for Frederikke så god til her? Jamen, Frederikke, hun har fra starten af. Hun har en fantastisk evne til at træne. Altså, men det bliver aldrig nok for hende. Det gør det ikke. Og du kan blive ved med at smide ting på hende og spænde hele tiden. Presse nogle nye ting og hele tiden. Og så lige ned i skulderen til, så husk skuldrene og banden. Sådan der. Flot. Hvornår er man som træner tilfreds? Nu er det Frederikke, hun sagde, hun bliver aldrig færdig. Man bliver aldrig færdig. Altså, man kan sige, jeg har sagt til Frederikke, når hun vinder VM, så må hun finde en anden. Altså, man bliver aldrig færdig med karate. Det bliver man ikke. Men man ved, hvis det er, du for eksempel har arbejdet med en teknik, eller et slag, eller en parade i rigtig lang tid, så kan du bare mærke, når den sidder der. Du kan også mærke, hvis du sådan får en små glimt af til, når det er der, jeg skal hen. Man kan bare mærke det i kroppen, når det er, det lykkedes.